video i det her. Hemmelige gæster med. Så ja. Jeg ved ikke, lige nu. Den første gæst er en bamse. Ja, den første gæst er en bamse. Og så den sidste. Og så den anden gæst er også en bamse. Og den anden gæst og den tredje gæst er også en bamse. Og den sidste gæst er et menneske. Den første bamsemenneske hedder Mille. Ej, jeg hedder Mille. Og der er gået. Hun er gået i stykker. Og så er der hun er gået i stykker, og så kan der tage noget. Og så kan man tage noget ud. Og så har vi hende her i spillet. Og så har vi den her kanin. Og så Tina her. Ej. What, Isabella? Så har vi hende her. Der. Ej, Isabella, hun har fået noget hår på numsen. Det er lige så svarende spørgsmål. Numse dig! Vi viser svarende Hej, spørgsmål. De står her. jeg hedder Numse. De står her. Hvor mange år er I? 4. 7. Og den her er, den her er kun, den, Du ved godt, den kun er 1 år. nej, den her 1 år, og den her er 5 år. Og den her, den er 6 år. Nej, den her er 8 år. Nej, den er kun 1, fordi du kun har haft den i 1 år. Og så den her. Jeg har den ikke 1 år. Vent. What? Jeg fik den her, Det var påske. ja, Ja. Ej, den er 0 år. det er den der også. Nej, den er 6, fordi jeg har fødselsdag 6 gange, og jeg fik den, da jeg var 1. Og den her, den er 2, fordi du fik den, da du var 2 år. Nej, du fik den, da du var 3. Ja. Så den er kun 1 år. Ja. Okay, og så står der. Nej, så den. Altså, du fik den, men så har den. Jeg fik den, da jeg var 1 år, og jeg har fødselsdag 7 år. Og der hvor jeg var 0 år, der hvor jeg kom ud med, der var jeg jo 0 år. Og der fik jeg den ikke kun, der hvor jeg var 1. Så den er 6 år. Den her Okay, nu 1 år. næste spørgsmål. Den her 1 år, den her er 3 år. Næste spørgsmål. Ja, hvad står der? Du er så syg. Nej, det skal være et spørgsmål. Hvordan kan man passe en dyr? Giv den mad. Giv den noget at drikke. Nej, det var kanin. Hvorfor kan man have en kæledyr kun nogle gange? Man skal ikke have gilder. Ej, det er et mærkeligt spørgsmål. Jeg gætter med. Hvad hedder du? Der står så, hvad hedder vi? Hvad hedder vi? Det står nede. Okay, jeg hedder Tian. Jeg og så- hedder Tina. Og så i dyrene har I for at vide, hvad I Ja, hedder. og Mille. Og Kaninus. Og Og Isabella. Næste spørgsmål. Hvor mange? Nej. Okay, der står. Er I fan af nogen? Nej. Hvornår har I fødselsdag? Nej. Okay, hvornår har I fødselsdag? Den her har fødselsdag. Den. Jeg ved det. April. Du 22. April. Ja. Hvornår har I fødselsdag? Cái gì? Con har fødselsdag den 5. juli. Den 5. juli. Sinh nhật của mình mà không nhớ nữa. Jamen, kun gå ved Ngày 15, Jamen, den er den 15. eller 5. 10 năm. 15. Okay, så den 15. juli. I ved Og godt. den her fødselsdag den 5. juli. Og de her to har fødselsdag i juli, og den har på 2 år der.
Og så får nej. Jeg har fødselsdag på samme dag som dig. ja, den får en to lidt, så den som mig. Den- Og den her bliver, 4. den bliver 4 år, som jeg er 4 år. Okay, næste spørgsmål er... Hvad klasse går I i? Hun går så ikke i nogen klasse, hun går i børnehave. Jeg går i 0. Nej, du. 0. børnehave. Nej, Jeg betyder, at jeg går i børnehave. og jeg går i første klasse. Hvad hedder jeres lærer eller voksne? Min hedder Rikke, og min hedder Anne. ja, Erna, og så Mette. Hvad tager du også med det? Ja, og så en mere. Ingrid. Nej. Er det en dreng? Mettes lille? Ja, og den var hættehed. Ej, what? Det var en voksen. Tina, den anden dag. Okay, nu kan jeg fortælle min lille. Den hedder Claus. Claus. Mm. Ham kender jeg ikke. Okay, nu kan jeg fortælle min. Mor har set den før. Okay. Jeg har en, der hedder Jati, og en, der hedder Esben. Og en, der hedder Spine. Okay, der står... Har I en kæreste? Nope. Ja, det var gamle, det var der, jeg... En gang. Ja, det var en gang, der havde en kæreste, der hed Jeppe. Og så havde han, så kunne han ikke i min børnehave med. Han gjorde det, han kunne hente i en anden børnehave. Okay, hvad hedder jeres bedste venner? Anna og Jeppe. Og jeg leger så meget med Jeppe kun nogle gange. Eller... Marie, alle mulige. Maja? Okay. Næste spørgsmål. Hvordan kan man lave en dyr? Det står der ikke. Hvad er det, når der står? Kinh ba, ít lấy có xin không? Dem con xem là ta đúng con rồi. Sao đâu? Đúng con rồi nhá. Cha đi về. Hai đứa làm trước đi. Con đưa ra là. Im. Là ta đúng con rồi. Dem con xem là ta đúng con rồi. Đến là đúng con mà chúng ta cả sáng nhất cha thì ý sao thì hàng chúng ta cũng như là xin ra đó đúng con. Hôm nay như thực cả bà tha nở đúng con. Như đúng con trẻ kìa có nở đúng con. Này, Amen. Thế An ơi. Má dạy cái đầu của bà Phúc là nữa. Dạ, đàng Bà hoàng đấy. Giêsu có lòng bà Phúc là. Hay Maria. Dạ, hẳn chưa được. Hẳn chúng con khi nay còn giỏi. Amen. Sáng nha. Sáng Đang ngày. đi dùng dư Cơ con. Bây giờ Mà bây giờ bạn có mà đây đây bạn